Dette er historien om en usædvanlig dansk spillefilm. Det var en rejse. Det var sådan en stor historisk blomst, vil jeg sige, der foldede sig ud. Og hvad venter vi på? En film, der for alle de medvirkende har været meget mere end blot en film. Det føles som om, at jeg er hoppet med på en persons liv hen over 1,5 år. Det er en vild oplevelse at have fået lov til det. Det er jo et stykke Danmarks historie i mit hoved. Altså, vi har været med til at lave noget, som er sket i virkeligheden. Og i det hele taget har filmholdet bestræbt sig på at lave så historisk korrekt en film som muligt. Det er ikke også? Alle tyske uniformer er som de så ud under besættelsen, med nøjagtige mærker og emblemer. Wenn Schwitzgebel spricht, dann spricht sehr bestimmt. Og en del af dem er som SS-uniformen her blevet fremstillet specielt til film. Jetzt der gesamten Familie die Handschellen anlegen. Det var bare uhyggeligt. Folk de blev bare hævet rundt og trukket rundt, og vi fik håndjern på. Jeg kunne mærke flere dage efter, at jeg var rigtig påvirket af den scene der. Lige pludselig ville de tage min lille søster også. Altså alle de der Gestapo-soldater, der bare kommer væltende ind, og det er jo også sådan, det har været. Hab ich nicht gesagt, raus! Så rejser Tulle sig op med barnet på armen og siger... Führen Sie jetzt auch noch Krieg gegen Kinder? Hun havde den fordel, hun var kvinde. Det har faktisk været en stor del. Nehmen Sie das Kind. Jetzt! Altså det er sådan nogle scener, som man tænker, det kan ikke lade sig gøre. Altså at de kommer og tager alle de der... Hinsetzen, habe ich gesagt! At se en eller anden knægt af en soldat trække afsted med sin kone. Det, altså, den magtesløshed, den ramte helt rigtigt. Eller hvad? Da vi kommer ud fra den scene, og jeg lige pludselig ser de der tyske nazister med deres normale tøj på, så tænker man sådan, nå, du ser da helt rar ud. Man havde ikke på den måde regnet med, at de faktisk var sådan, fordi at det havde virket så rigtigt. Langt de fleste tyske soldater i filmen bliver spillet af danskere. Hej, jeg hedder Nick. Jamen, vi har helt spændende. Jamen, vi har det. Ja, det er rigtigt. Men for Nick Wilder, der spiller Schwitzgebel, den forhadte chef for Gestapo i Aarhus, er rollen noget helt specielt. Ja, det er jo ikke den slags rolle, jeg spiller til dagligt. Jeg er altid en god svigersøn eller lægen. Hinsetzen, habe ich gesagt! Nick Wilder har opholdt sig meget i Danmark, men han er tysker, og hans far var under krigen i tysk uniform. Min far har som alle tyskere jo været soldat. Han kæmpede op i Karelien ved den finske grænse mod russerne. Sidst under krigen, så blev de alle sammen brugt tilbage til det tyske rige, og så var han vogtmand uden for Neuengamme ved Hamburg. Netop i koncentrationslejren Neuengamme sad et af de medlemmer af Hvidstengruppen, der slap for dødsstraf. Om de to nogensinde har set hinanden, er der ingen, der ved, men for Nick Wilder er det underligt at tænke på. Som 16-17-årig var jeg meget hurtig til at fordømme alle folk med deres handlinger, hvad de har gjort. Men senere fandt jeg ud af, at man skal altid sådan tænke sig, at man skal gå sådan 1,5 kilometer i en indianers mokkasin for at se, hvad man selv har gjort. Nach vorne schauen, habe ich gesagt! Nick Wilder er fortsat alt andet end stolt af sit lands historie, og derfor fik han også gåsehud, da han første gang trak i Schwitzgebels uniform. Jeg følte mig sat tilbage i en helt anden verden. Jeg blev sådan lidt bange, da jeg så mig i spejlet, og jeg kunne se på reaktionerne på folk udenfor, da jeg gik udenfor, at de kiggede med fuldstændig andre øjne på mig. Mine briller, det vigtigste rekvisit. I en lang periode går Hvidstengruppens arbejde godt. Men i marts 44... Nu er de her. Ein Wittler.